Halløj og velkommen til den her video. I dag der spiller vi med Nuffy først i noget duo, og så joinede Zagi lidt til sidst i noget squats. Og ja, vi lavede ikke noget specielt. Mig og Nuffy, vi havde det med at dø lidt meget af spawn. Det fortsatte lidt Zagi han joinede, men det endte godt til sidst. Og det er jo det vigtigste. Ja, lykkelig slutning. Ligesom i eventyrene og alt muligt. Skide godt. Hvis I har lyst til at støtte mig, både kønne ind i itemshoppen. Hvorfor står der ikke nogen kode? Det er fordi, den er helt herovre. Der er det her community toys igen. Jeg er ikke stor fan af det her, fordi altså jeg stemmer på den her, jeg er lidt ligeglad med alle skinsene. Men det plejer at være sådan, at den man har valgt, de to andre, de har ikke været i shoppen endnu, når det har været de her. Det synes jeg er lidt åndssvagt. Ja, sådan er det. Jeg er ikke stor fan af det, men det må de jo have lov til. Ja. Jeg skal snakke mere. Lad os komme i gang. Overlever du? Og påskøk. Hvad overlever du? Jeg puttede for meget vand i munden, og så kom jeg til at så kom jeg til at inhale det. Jeg kom bare til at jeg blev rigtig forskrækket. Nu ligger der fucking meget vand på gulvet. Du overlever. Hvad siger du? Det er godt nok, du overlever. Ja, men det tror jeg lige, jeg kan. Og det var godt. Kravlede ham der også på stedet ved dig? Ja. Okay. Det var super mærkeligt. Ja, det var lidt mærkeligt. I hear my dog. Fucking. Fucking? Også det. Ja, jeg er to i det hus her. Måske tre. Nice. Okay, kunne de lige chill the fuck out derude? Fade. Åh, Fade, der kommer også nice. Ja, det var dit skin. Så er der nogle flere herinde. Gider min hund, hold kæft, det går super. Der er en APG, selvfølgelig han. Chill out herinde. Spis lige en mine. En ramt 100. Gør det. Der er ingen match. Der er heller ikke nogen. Han er død. Nice. Let's go, champ. Masser af skud. Kan vi prøve at komme hen til den der? LOL. Der er ikke nogle loot vi også kan huske, skulle jeg til at sige. Loot vi også kan huske. Men der er ikke stadig nogle huse vi godt kunne loot lidt. Jo. I hvert fald, jeg tror ikke det der hus deroppe for eksempel er lootet. Åh. Ej. You are very good at climbing mountains. At climbing? Yes. Han har ramt 110 ham den ene. Baggerste. Han er nok. Okay, der er en tæt på. Der er to i tæt på her. Der er en ramt 100. Hvordan rammer jeg ikke noget? Nice. Og fuck den første. Nice. Ej, er det to hold der her? Jeg kan ikke rigtig finde noget af det. Nej, og du er også oppe. Okay, så er det dejligt. Jeg er helt oppe. Nej, den ene er hvid. Ja. Hvor er det ikke rammer der. Spil, send os ind. Vi har ventet længe. Så pænt, så gør spillet, som man siger. Hvis man synger den sang. Ja. Åh, så har jeg set det. Ja, der har man ikke så mange forsøg med en pump. Vi til. Tag mig hjem. Simpelthen. Simpelthen. Til en ven, der hedder Ken. Wow. Ja, det var dårligt, undskyld. Kind of racismus. What, bare fordi jeg har en ven, der hedder Ken, eller hvad? Ja. Det er så racistisk. Hvor jeg lader en kønne. Jeg lader på en zipper-dipper. Han har skjold også. Okay. Super! Livet er stadig på din skærm. Ja. Okay. Nu prover du på min skærm. Men du må ikke... Nej! Ej, jeg prøvede at bait dig. Selvom det går rigtig godt med vores Die Off Spawn Challenge, så synes jeg, nu skal vi prøve at lige overleve spawn også. Okay, så. Ja. Det tror jeg, det kunne være en god idé. Ja, jeg er ikke noget våben. One shot! Please pickaxe him. What are you doing, lad? Nice. Ja, der er du nok død. Nej. Der er en våben. Ja. Eat! Jeg har godt ovenpå. Det... Ind i døren! Jeg stikker den! Han rammer ikke en skid! Nej! Nej, han rammer mig, gjorde han ikke? Han tog dig først. Nuffy. Vi tager... stramme midler i brug nu, Nuffy. Stramme midler? Sådan der overlever vi offspawn, Nuffy. Og hvis vi ikke gør, så er det fandme tid, så er det trist. Kønne! Det er et godt kort. Ja, ikke? Jeg ved ikke, om det er en rigtig ø, det finder vi ud. Når jeg den her ø? Okay. Nej. Åh, det er sat. Ja. Jeg lander perfekt til den her ude. Ja, du har også landet der mange gange, så du kan jo dine landinger. Det er det nye salt, det her. Det er det. Er den værste zone? Åh, der er en lama! What? Det er jo perfekt det her nu. Der ligger 2 medicinkasser derinde, hvis du gør det. Okay. Det er et godt navn. Det er faktisk et meget godt navn. Det vil jeg gøre. Der står RPG egentlig for. Rary. Powerful. Gamer. Okay. Rary. Rary? I stedet for very. Ja, det giver god mening. Rary. Jeg tænkte, hvis man skulle få danske RPG. Nu er det RPG. Rocket Propelled Grenade. Yes. Okay. Propelled. Det er næsten bare det samme. Altså det var en raketpropelled granat. Projektil, tror jeg. Men... projektil, ja det er måske nok. Sidder de også i en bush? Ja, det tror jeg. Ej, den er inde i huset. Og den her står over vest. Du havde også set det. Det går ikke for lov til det. Ja, jeg tror vi er mere centralt i huset, tror jeg. Jeg tror måske jeg er død i det med. Jeg stikker den, Nuffy! Ja. Men... vi døde ikke godt spawn. Ej, men nu vinder vi kraftedeme. Okay. Jeg havde slet ikke styr på, hvor ham den anden var. Jeg så ind i huset. Jeg troede de begge var over i huset. Jeg står lige bare ind i hovedet. Nu kan du godt, for jeg glemmer det. Jeg tænkte nok, du måtte jo løbe tør på et tidspunkt. Ja. Jeg er ikke som dig, der lige pludselig har sådan 300 match i lobbyen. What? Jeg har fundet 2 hemmelige kister. Det er blevet din ting. Ja, det er meget sjovt. Kan jeg finde en tredje? Christianmark. Selvfølgelig kan jeg det. Der er nummer 4! Nu skal jeg altså tage en båd. Ja, det kunne man måske ikke godt have gjort. Der holder en båd til os herovre, Nuffy. Hvorfor er der en båd der? Jeg ved det ikke, men jeg klager ikke. Nej, det er meget heldigt. Det fungerede ikke, som jeg havde regnet med det der. Nej. Nej, det er dommer. Ah, dommer. Dummest. Det er også dummere. Ja, det er det faktisk. Nice. Knokt. Han løber, han død. Jeg skulle lige til at sige, ham tror jeg godt, du kan tage i siden. I anden, ja. Han var meget, meget glad for mig. Det var han. En skaldet folk gør. Han nok. Nice. Så også en lige her. Han misser lige et åbent sniper med. Hvorfor er det? Okay, ham der var vi selv udenom. Ja, jeg tror måske jeg skulle på nogle andre, men altså. For han har en ven der. Okay, jeg er død. Og der står 2 her også. Ja. Jeg tror, der var vi var 4. Jeg tror sidst alle 3 holdt i løb på zonen der. Toxicest of all behaviors. Ja, det er vores challenge endnu, Nuffy. Det går skide godt med at dø offspawn. Ej, det gør faktisk ikke lige der heller. Nej. Stop. Drop city bitch. Oh. Jeg må lige komme over så. Mæh. Wow. Wow. Nu bliver man bare joinket. Toxic Fortnite øjeblik. Simpelthen. Jeg er til gengæld parkeret lige nu. Ja. Sig hvor jeg er. Hvor? Men hvordan? Jeg var oppe på det der, jeg røg op på det der træ der. Jeg blev bare teleportet. Nå, det prøvede jeg også en de første dage jeg spillede. Der kørte jeg ind i træ, og så røg jeg ud af båden, og så... Den sprang så ikke, men så blev jeg teleportet op på træet. Det var fucking mærkeligt. Ja. Nå, men og hvor båden overhovedet? Den sprang. Jamen, hvor var den henne? Den var inde i huset. Mening, den... jeg... Nå, okay, nej. Ja, det gav mening. Jeg røg lige op. Nå, ja. Jeg røg ind i huset, og så... Ja. Der er ikke så langt ned, som du havde håbet. Nej, jeg bare lige... Det er lige du får autorun på, så jeg tænkte, om du lagde mærke til det. Nå, ja, jeg havde autorun på, men... vi kan også bare gemme os i den her. I de der toiletter der. Åh. Åh, du skal stå ved hovedet ved døren der. Ser de det? Ja, det gør det. De skyder på den. Han har ramt 100 den anden. Nice. Og det har man op cirka også. Men jeg tror, han har ramt 100 igen. Ramt den for. Så de var ramt 100 begge to. Du har bare aimbot på, hva'? Simpelthen. Ej, så jeg ramt i hovedet jo. Det er rigtigt. Men du har ikke så tydelig aimbot. Nej, det er sådan... Det skal ikke være alt for oplagt. Han er den nok. Hvordan fanden fik... Okay, super. Ramte du ham også en? Nej, det troede jeg ikke. Han ramte 100 igen. Helt ærligt. Kønne, du skal blive bedre til at færdiggøre dem. Simpelthen. I'm getting in, nej. Han er low. Han skulle lige fuldstændig smadre mig inden. Skide godt. Men dropsen er væk. Oh shit. Er der flere? Okay. Oh wow! Åh, oh, der er bagfra! What the fuck? Eat! Åh, kom RPG, skide godt. Nej, jeg gider det ikke. Jeg gider det ikke. Oh my god. Ja. Det er sjovt. Det er... Elsker det. Oh my god. Er der et bål herinde, eller var det de gamle ruiner, der var det ved? Okay, det er sådan rimelig sat tid midt i det her. Åh, får du lidt leveret ned til dig igen, den der, det er smart. Det var derfor, jeg gjorde det, Ken. Det er overhovedet ikke, fordi du bare... At du tænkte, du ville smide dit medkit eller et eller andet, for du ville smide din shotgun. Nope. Åh, shit. Wow. Lad mig i det lidt længe, tror jeg. Ja, lige lidt. Ej, oh fucking okay, mate. Dodge sted. Det er ikke nogen minde, det her. Hallo. Jeg prøvede at finde en væg, jeg kunne placere en trap på. Ej, det var så heldigt game, det der, fordi vi var... Ej, det var heldigt. Det var ikke så sneaky, som jeg havde troet, men han har givet på alt skjold. Okay. Det var ret sneaky, men jeg havde en grå pump. Jeg skiftede til min pistol, da jeg havde skudt en gang. Er jeg nede? Det var en. Ja, han er derinde. Okay, super. Den er vundet. Han er uskubber. Jeg har sådan en G, men det er ikke så sjovt. Det var også hovedet. Ja, det var det. Det er ikke så ret, venter. Jeg kommer over mod dig. Jeg sidder fast i et lastbil. Du havde at se det. Det kommer an på, om det er en god lastbil. Ja, det var det ikke. Det var ikke en af dem, der gav liv. Han har ramt 100. Han er nokt. Fik du ham med harpunen bagefter? Ja. Lol. Oh shit, hans mate er derovre. Nej. Ja, han er lige over dig. Sounds like you. Hvad så? Jeg hævde lige en guldpump op. Og du fik også hende den der giste, ikke? Jo, jeg fangede en flopper. Jeg kan stadig bygge, åh shit. Har du stadig ingen af så hovedet? Okay. Nej, altså, når jeg siger ingen af mat, altså, jeg har ingen mat. Altså, jeg er død. Det er selvfølgelig heldigt. Jeg er en udskud på ham her. Åh, okay, ham her har 200 i hovedet. Det er ikke dårligt. Jeg tænkte, jeg havde en SMG. Det er set før. Ja. Man løber ikke langsommere, og du får skjold. Jeg kan ikke se der, og det er den tætteste vej på banen. Og står en deroppe. Hvad laver han? Okay, hvorfor gjorde vi det skyde der? Jeg lavede det der, hvor den sådan kiggede mærkeligt, fordi... Jeg sidder her og healer. Det opdager han mig ikke fra. Nej. Det virker jo ikke, det der. Okay, det er ikke helt roligt. Okay. Jeg havde noget i vandet. Der ikke havde. What? Det virker. Jesus Christ. Åh! Åh! Åh, min båd! Jeg tænkte, hvis der nu kommer forbi, så jeg love a one-shot 3. Åh, det var et fake hitmarker, jeg fik på mig. Det er jeg faktisk meget glad for. Han ramte mig, men den registrerede ikke. Er det rigtigt? Ja. Are you fucking kidding me? Jeg fløstede bare, for det... Ja, jeg tænkte nok, du var død. Hvad kunne man lave sådan en watch-ting? Kan vi det? Ja, så du pumper en, så hopper du ind i en boks, no-scope om. Ja! Så pumper om den anden. Og så står Big Chunket ellers bare og venter på dig, når du kommer til at få heal. Og så... Jeg troede lige, at jeg fik ham, at jeg kunne sidde i det der rør, om han så mig. Ja, altså du er 1,73, og så alligevel løber du ind og prøver at heal. Kan jeg indvide? Det var... jeg troede, der var indvide lobby. Ja. Jeg lander så dårligt. Ja, der er boys, der er gode landinger. Og Nuffy ikke en af dem. Det er heller ikke. Er der noget, der dør end dig, Nuffy? Se, jeg siger ikke, at det var en god landing, men det er ret stor IQ-play af mig. Ja, det er det. Jeg går ind. Han one-pumper. Det er ild, det der. Ja, jeg sidder så og drikker vand lige nu, Nuffy. Der prøvede jeg at inhalere vand. Ja. Yeah. Eller, jeg drak, men så kom jeg til at sådan trække vejret samtidig. Det tror jeg, Darwin har nogle noter om det der. Så kan du tage en billede frem, eller sådan tage en screenshot frem med en optagelse, og så klip det der farvede noget ud. Okay! I am so dead. Ja, det er jeg også. Jeg kommer ikke engang ind i hoveddøren. Han lander ude i midten, og så skaller han mig bare. Jeg kastede lige op i min egen mund. Den lama. Okay. Okay, jeg var også med. Den lama. Ha, boys. Det mente sig, fordi jeg prikkede den bedst. Godt kaldt, Nuffy, og godt gjort. Fucking pistoler. Rage power 81. En pistol også til mig. Fedhed. Hvor skal det bot, der lander her? Det var en bot, det der. Buddies! Nuffy! Ja? Godt at gå fast! Hvad fuck laver du? Nej, jeg har ramt på ryggen. Go! Jeg er sikker på, at det er en ting. Der var en, der sagde, at man fik sådan en take out to trash ting. Ja, det er ikke bare, hvis du... Jeg tror bare, det er, hvis du hopper i en... Hav! Hvad så? Jeg brugte det hele magasin, og der var 3 af dem, der ramte eller noget. Og så kommer Zagi bare og skyder med en shotgun for 10 meter. Jeg har en shotgun. Men jeg har en FAMAS. Så hvad vil jeg have en? All he want for Christmas is toasting. Ooh, baby. Bum, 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 bum. Det er det. Spillet på? Nå, jeg troede det var dig. Når jeg engang bliver snipet, så... Skal vi holde dem her, eller skal vi gå ind? Eller ham? Er han alene? Jeg ved ikke, hvad der er noget ting på, man bare har tænkt, at de skal sprays, og så... Nej, han 12 kommer bagved ham. Der går jeg lige skæbt. De har dobbelt APG. Åh, shit. Han kommer. Helvede, han er aggressiv, ham der. Jeg har hide. Det har du også gønne. Vi bygger hinanden. Ja, god idé. En givet 80. Jeg har ikke flere mats. Jeg har brugt ned. 2x23, han nok ham med. Bitch! Giv mig din match. En på mig. Og der givet meget. Lige præcis, kønne. Også en på mig, jeg lover. Ja, jeg rammer lidt skjørter. Åh, du er så stupid. Han døde der. Ja! Jeg får ikke nogen af op her, gør jeg. Hvor langt skal vi? Der er fisk her. Så går jeg ned og kan få Zagi op. Du havde en harpun på dig, siger du? Ja. Ned med en SMG så. Det var et semi-smooth skifte der, boys. Ja, jeg tror faktisk, at den går direkte over, og det ville den ikke. Jeg skulle lige igennem 3 sæder. The one and only Mr. Nuff is back. I'm black. You black, you white. Jeg går lige ned og healer. Åh, den er satisfying, den her. Han er lige i midten. Oh. Lige i midten, oh. Hvor er han gået? Nej. Jeg tænker, at der bliver med at blive opdraget af RPG. Han kommer også ned. Ja, han er nede. Nice. Hvad rammer mig den RPG? Der er fucking ild. Det er ingen af dem med vores trap. Ja, det kan godt være, der kommer også den. Åh, fuck. Og en trap der, okay. Okay, what? Oh my god. Big ball race nu. Jeg er i gang. Oh. Der er ikke match til det her, drenge. Det er jeg backsportet, ja. Dagen. Du bliver heller ikke hørt. Åh, der er en her. Der er en her, ikke? Åh. Jeg strykker den. Nej. Han blev skubbet ned. Det virker. Ikke nok hende. Han er nok. Hvordan? Nice. Hvad er det her? Jeg ved det ikke. What is this? Hvordan er det? Jeg er så low. Har du noget? Nå, han døde ham her. Jeg har en mini. På mig. Bon appetit! Åh, hvor lidt skud der. Åh, jeg bare kommer til at samle noget deroppe. Drenge. Nej, det er den sidste vej, ham der. Boy. Jeg begiver mig ind igennem hans bedt. Nej, jeg tror, at jeg har begivet hans RPG. Hvordan får vi alle sammen med? Nej, hvad? Ja, jeg skal jo se, hvordan fanden ramte den der, og han stod op bag. Jeg tror, han er begivet, så jeg er begivet på samme tid. What the heck? Jeg tror vores klunker ramte din alle. Hvordan overlevede vi alle sammen det der? Ja, det ved jeg. Det... Team Spirit. Ja. Det, ja.